så må det gerne være koste, hvad det vil. Hvordan adskiller de her mennesker sig fra helt almindelige mennesker? Jamen, først og fremmest, så forfølger de i hvert fald det, som de brænder allermest fra. Og så som Mark siger, så er de villige til at betale prisen for at nå det, de gerne vil. Altså tit så hører jeg det der med, at enten så har du det, eller også så har du det ikke. Men det, jeg har erfaret ved at interviewe de 24 bedste danske sportsfolk, er, at det som Tom Kristensen, det som Jon Dahl Tomasson, som Christian Poulsen har, det er ikke noget, de altid har haft. Det er noget, de har lært. Og derfor tror jeg også på, at de fleste mennesker kan lære det her. Nu nævner du selv lige de der navne, som du siger der. Hvad er det, de har, som måske nogle af de andre ikke har? Jamen, de har et enormt drive, som efter virkelig at gå efter det, som de tidligt har drømt om, og så være villige til at betale prisen, som Mark siger, i fravalg og i afsavn og alt det, som måtte følge med. Det, der er ved vinderne, det er, at de lægger ikke mærke til de fravalg. Når de går efter det, de allerhelst vil, så fokuserer de på det, de vinder, frem for det, de mister. Betyder det så, at man er meget egoistisk i sin væremåde og sin levemåde, og i det hele taget måske et egoistisk menneske? Det der med egoisme, der er lige det med det, at der er forskellen på egoisme og på ambition og på fokusering er sådan meget, den er lidt knivskarp. Og en egoist er for mig egentlig ikke noget negativt. En egoist kan jo bare være at gå efter det, du brænder allermest for. Det betyder nødvendigvis ikke, at du gør det på andres bekostning. Du siger selv i bogen flere gange det her, men nogle topatleter har det, andre de har det bare ikke. Hvad er din forklaring på, at man kan ligge deroppe og så måske alligevel ikke have helt det sidste? Jamen, der kan være mange forklaringer. Der kan være den ene forklaring, at man ikke for alvor har sagt ja til det. Jeg oplever tit, at et er at have truffet et valg, men at være afklaret med det valg, og være afklaret med de fravalg, som følger med, det skal man være, hvis man skal kunne gå hele vejen. Fordi der er nogle fravalg, og der er en pris, som skal betales. Det skal man være villig til at gøre. Nu har du haft fat i 24 topidrætsfolk i din bog. Kan du give nogle eksempler på nogen, der måske ikke har helt det, der skal til for at nå helt op? Ikke, altså man kan sige, at de 24, som jeg har valgt i min bog, de har alle sammen gjort det. Altså store planer og idéer har ikke været nok til at komme i betragtning. Bogen den handler også om store planer og også om store idéer, men den handler først og fremmest om evnen til at føre dem ud i livet. Nu har du interviewet dem, mens de er på toppen, kan man sige. Hvis du fik lov at interviewe dem om 5 år, eller når deres karriere er forbi, hvilken slags bog tror du så, det vil blive? Ja, det er et godt spørgsmål, fordi om 5 år, der vil langt de flestes karriere jo være indstillet. Jeg tror, at når man sidder bagefter og kigger tilbage på sin karriere, så kan man godt have en mere ærlig distance til det, man har opnået, og udtale sig på en anden måde, end når man er i det. Men jeg tror ikke, det vil være en bedre bog, men jeg tror, det vil være en meget anderledes bog. Måske dybere på nogle måder. Man hører tit om det her med, at sportsfolk siger, at man skal være en lille smule sindssyg for at kunne det her. Ja. Hvad er din betragtning på det? Er det bare en kliché, en floskel, fordi det lyder smart at sige, fordi man kan noget, andre måske ikke kan? Ja, jeg tror, man skal have et drive. Det skal betyde noget. Der skal være en nerve i. Det skal betyde noget, om du taber eller om du vinder. Og det skal komme ud. Nogle gange, altså når Michael Maes tabte, da han var ung, så kastede han battet i hovedet på sin modspiller. Eller når Peter Gade tabte, så tudbrødlede han på toilettet i 2 timer. Og når man er ung, så kommer denne slags måske mere usympatisk ud, end når man er ældre. Men det er jo drive, det er energi, som man bare skal lære at bruge konstruktivt og fremadrettet i stedet for. Tak til dig, Rasmus Ankersen. Ingen årsag. I OB har der været gang i butikken siden klubbens UEFA Cup Exit. OB's målmand Arik Onysku røg i unåde hos sin arbejdsgiver, da han kritiserede ledelsen. Hør engang, hvad den stærke målmand sagde til P3 Sporten efter kampen mod Sparta Prag. Jeg er så træt, Tolman, af alle de der snak for nu.